I Aarhus Kommune, Magistratsafdeling for Sociale Forhold og Beskæftigelse, arbejder vi med koblingskompetencer og kuvertmodel og hvad det betyder for vores samarbejde med borgeren. Med denne lille film vil vi kort fortælle om begreberne. Kuvertmodel og koblingskompetence skal understøtte os i at nå ambitionen om, at vi sammen med borgeren skaber forløb, der bliver så enkle, effektive og sammenhængende som muligt, så det bliver så meningsfuldt for borgeren som muligt. Det er særligt relevant for de ca. 8.000 borgere, der hvert år får både en beskæftigelses- og socialfaglig indsats, og for mange også en behandlingsindsats. Men hvad ligger der egentlig i begreberne kuvertmodel og koblingskompetence, og hvad kommer de til at betyde? Begreberne kuvertmodel og koblingskompetence er tæt knyttet til teorien om relationel koordinering og samskabelse. Koblingskompetence er ifølge forskere fra Aalborg Universitet det sæt af kompetencer, man som leder og medarbejder skal have for at lykkes med det grænsekrydsende samarbejde omkring en fælles kerneopgave. Hvor relationel koordinering og samskabelse har fokus på, hvad man skal gøre, handler koblingskompetence mere om, hvad man så skal kunne. Ved at arbejde med koblingskompetence håber vi at komme et spadestik dybere i forhold til, hvad vi kan træne og styrke, for i endnu højere grad at kunne skabe meningsfuld og sammenhængende forløb sammen med borgeren. Koblingskompetencer omfatter 4 centrale kompetencefelter, der bygger oven på egen kernefaglighed. Brobygger. Det betyder, at vi skal udvide og nuancere vores forståelse af, hvem der kan bidrage med hvad og hvornår. Både på tværs af lovgivninger, faggrænser og i borgerens private netværk. Og vi skal hjælpe borgeren med at bygge forbindelser til lokalsamfundet og civilsamfundet. Kommunikator. Det betyder, at vi skal være åbne og nysgerrige på hinandens bevæggrunde, perspektiver og fagligheder. Vi skal spørge og lytte til hinanden og erkende, at løsninger altid findes i et samspil. I det grænsekrydsende samarbejde skal vi dyrke kendskabet til hinanden, der bidrager til fælles sprog og gensidig respekt. Koordinator. Det betyder, at vi også skal kunne skabe sammenhæng mellem de forskellige forståelser. Vi skal kunne facilitere tværfaglige og tværorganisatoriske møder, hvor alle stemmer, fagligheder og perspektiver får ligeværdig plads, ikke mindst borgerens. Vi skal kunne sætte andre i spil og trække os efter behov. Kooperator. Det betyder, at vi skal insistere på helhedsforståelsen og det fælles ansvar. Vi skal dyrke det fælles mål og bevidstheden om, hvordan de enkelte dele bidrager til helheden. En vigtig kompetence bliver her at motivere og skabe mening, og at få folk til at investere i og forpligte sig på samarbejdet. Borgeren er altid vores vigtigste samarbejdspartner, når vi skal skabe meningsfulde og sammenhængende forløb. Men vi skal også vide, hvem vi ellers kan koble os på og samarbejde med. Kuvertmodellen er netop et redskab til at illustrere koordineringsopgaven i det grænsekrydsende samarbejde på tværs af afdelinger, organisationer og civilsamfund. Kuvertmodellen kan altså bruges til at illustrere, hvem der ideelt set skal involveres, for at borgeren oplever sammenhæng i indsatser på tværs. Altså hvilke fagpersoner, der skal koble sig på hinanden, og hvilke ressourcer, der findes i borgerens eget netværk, samt i civilsamfundet. Modellen skal også bruges til at tydeliggøre ledelsens rolle i samarbejdet. I det forpligtende samarbejde for og med borgeren skal vi i endnu højere grad være nysgerrige på hinandens kompetencer, udfordre plejer, samt skabe faglige koblinger på tværs af afdelinger, organisationer og med civilsamfundet. Vi skal fortsat dyrke allerede eksisterende stærke kernefagligheder, som er fundamentet for alt samarbejde. Det tværfaglige samarbejde skal styrkes ved samtidig og ligeværdig faglig kobling. Tværfagligt samarbejde er ikke nyt, men vi skal styrke netop dette samarbejde, så alle relevante fagligheder sættes i spil på de rigtige tidspunkter, og hvor vi sammen med borgeren finder de bedste løsninger.